Jeg har fået en ny pakke! Hej allesammen. I dagens tæt lukker målbord her. 05 her. Og i dag, så skal jeg åbne en ny pakke. Og i dag, så skal jeg ikke åbne hvad hedder med en kniv. Fordi med den her tommeltot her, jeg har amputeret den. Så jeg kan godt få en ny en. Så jeg bruger bare mine hænder i dag. Så lad os bare speede op. Så hvad har jeg så fået i dag? Wow! Se! Det er en pose! En rigtig hvid pose! Det er noget, jeg altid ønsker mig. Men nu skal jeg åbne den her pose, for at se, hvad der er inde i den. Så lad os se, hvad der er inde i den. Så start lige random. Og hvad har vi så her? Det er det jo her. En Earl Henry. Åh, jeg blev virkelig spændt på, hvem får få sådan en her. Wow. Men altså, jeg vil gerne have haft en hel masse Earl-figurer, der var lille. Men nu kan jeg godt have fået en hel masse, som jeg har lyst til. Men problemet er, jeg har ikke rigtig noget budget mere, så jeg kan ikke købe noget. Men denne Henry her, hans ansigt, han har det ikke så godt i hvert fald. Men i hvert fald, han er bare blevet lidt ældre, fordi altså, den person, som har købt noget, den figur her, hun købte den sådan i 1980'erne. Sådan mellem 80'erne og så mellem 2004 den slags. Og hvad er så i den her? Åh ja, jeg er spændt på at åbne den her. Det er det jo. Også jeg fik også en Earl Gordon. Og den er meget bedre end hvad hedder en Henry-figuren, for altså, den er længere. Pause! Men, hvad der også er sejt ved på, er altså, hans ansigt er meget accurate, hvad hedder den med til tv-showet, for en eller anden grund. Men med hans øjne, de har det ikke så godt. Men ansigtet ser stadigvæk ret accurate ud. Og det er stadigvæk en virkelig, virkelig fin figur, som jeg gerne ville have haft, hvad hedder den, siden jeg var lille. Så er jeg også de her skin her. De er ikke ødel, men de kan også godt behøve at passe til med de her lokomotiver her. Så hvis jeg lige fjerner de her ting væk. De her skin her, de passer også til Wilbur, så hvis I godt kan gøre det, så kan Gordon og Henry også gøre det. Så. Og det gør de. Vi tjekker. Men det eneste problem jeg har sådan med de her lokomotiver der med en kulvogn. Det er de kan ikke sådan dreje rundt den slags. Også et problem er de har ikke en bogey der, så hvis du gerne vil lave et hårdt sving, så er det hele lokomotivet bare sådan, det bare dunker bare sådan der. Og så er det lidt svært med dreje rundt, fordi altså man har jo også skinnerne, så det er ikke så godt. Men det er stadigvæk en rigtig fin figur, som jeg gerne vil have haft. Lige siden der var lille. De ser lige ordentligt. Yep, de ser ret accurate ud. Okay, god fornøjelse og have en god dag.